Samarbejde med Clean Service har jeg rigtig god erfaring med. Det er en tryg og stabil samarbejdspartner. Både på pladsen og på kontoret har vi rigtig gode samarbejdsforhold. Og Clean Service har nogle rigtig dygtige medarbejdere. Jeg har altid, når vi har en aftale, så har vi en aftale. Og det er til nogle priser, som vi godt kan være bekendt og sende ud i hvert fald. Samarbejdet med Clean Service opfatter vi som troværdigt og ukompliceret. Vi får lavet det, vi beder om, og lidt mere. Der er aldrig tvivl. Så derfor har vi valgt at samarbejde med Clean Service. Vi laver et fantastisk stykke arbejde, som lever op til den standard, vi gerne vil have. Så vores hus altid ser pænt ud og præsentativt, når der kommer kunder i huset. Og jeg vil helt klart anbefale Clean Service til andre af mine kollegaer og til andre virksomheder.